live Diablo live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Der er en første gang for alting, og det her det bliver så min første gang med radio herude på vandet. Og vi er altså at finde Diablo i dag på Christians Mindestrand i anledning af, at i dag, i hvert fald ifølge prognoserne, skulle måske blive en rekordvarm dag. Om det er tilfældet, det kan jeg godt være lidt skeptisk omkring, men man kan altså bare konstatere, der lige ender med, at der er rigtig, rigtig, rigtig varmt i dag. Igen i dag. Og derfor er det jo ganske belejligt, at ledelsen hos Diablo fik den fremragende idé, at man skal ikke ned og sende fra stranden af. Og jo, selvfølgelig skal vi da det. Og det, så har vi det privilegie nu, at vi kan stå heroppe og svede op i sendevognen. Så kan vi lige bevæge os herned, blive kølet en lille smule ned, få dryppet af, og så komme tilbage og sende op fra Christiansminde is og minigolf heroppe. Hvor der i øvrigt i løbet af eftermiddagen i dag kommer masser af gæster i studiet, der fortæller om deres forskellige projekter, der finder meget sted hernede på stranden og tæt på stranden. Og så sætter vi altså også gang i en stor skattejagt, hvor du har mulighed for at vinde noget af det, man har allermest brug for her i sommervarmen. Nemlig noget at køle sig på. En kæmpe stor is. Masser af glædes over. Masser af glade mennesker. Og jeg tror lige, at jeg tager en dukkert. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.